Hej alle sammen, i dag vil jeg lave en house tour. Så lad os starte med stuen. Og som I nok kan se, har vi en lige herom. Der er en brun sofa, der er nogle malerier, der er et tv der. Og ja, så har vi også den hvide sofa, som jeg kalder den, som er det, jeg startede videoen i. Og så har vi sovesofaen her. Til sådan, når der er gæster, så der er ikke nogen ekstra rum. Nu til køkkenet. Her har vi så den her. Vi har sådan her. Der kan katten rigtig godt lide at være. Og den også lige her. På grund af at... Det kan jeg godt lide. Men så har, her har de også deres mad. Her er der så bordet ved køkkenet, spisebordet. Nå, men så her har vi selve køkkenet. Så jeg vil bare sige én ting. Jamen, halløj. Jeg er Jin. Jeg kan læse dine tanker med magi. Her har vi så malerigang, som jeg kalder det. Ja, ikke maleri, men fotogang. Grunden af, her er der en masse forskellige fotoer, og nogle af mine tegninger er en masse fotoer. Hvis I lige kan se dem. Sådan der. I kan sætte dem på pause, hvis I vil holde bedre øje med dem. Og så her har vi så indgangen. Så der, hvor man kommer ind. Og så er der nogle sådan her. Jeg er ikke lige... Jeg ved ikke, om I kan læse det, men hvis I kan, så skal I bare vide, at hvis I vil læse det, så bare sætter på pause. Men ja, så har vi kælderen hernede. Den viser jeg om lidt. Så har vi køkkenet. Jeg kan godt lide, at jeg ikke engang har haft en anden kanal, hvor jeg også viste herude på toilettet. Og så kaldte jeg toilettet for et køleskab dengang. Nu kalder jeg det her for køkkenet. Men det er toilet. Så her er toilet, skraldespanden, toiletpapir, alt det der. Ja, hej. En skærm inde i en skærm i en skærm. I et glas, hvor der er et glas med glas. Men ja. Nu til kælderen. Så her er der en trappe ned, som jeg kan stå for. Der er et pølse. Så er der et andet toilet. Der er en masse andre ting. Ja, det var kælderen, eller der er mere i kælderen, men jeg hedder det, jeg ikke viser det, men jeg er bange for kælderen. Seriøst, jeg hører nogle gange skræmmende lyde hernede fra. Så har vi badeværelset med endnu et toilet. Her er katten også toilet. Jeg har katten også toilet. Legetøjler, sådan noget, der er håndvasker, endnu et spejl, inden i spejl, inden i spejl, og en skærm, inden i en skærm, inden i en skærm. Nå, men her er bedre. Her er bruseren. Ja. Godt. Det her er min fars kontor. Der er bare alt det her ting. Kontorstol, alt det der. Ekstra fjernsyn af en eller anden grund. Nå. Og her har vi så min forældres soveværelse. Så her er deres dobbeltseng, som der faktisk er mega fed. Prøv at se, man kan tage den op og ned. Prøv at se, er klar? Boom. Ro og ro. Og man kan også tage den ned. Og det kan man gøre begge to. Så har de fjernsyn, de har bord. De har deres skab, som man godt kan lade gemler i. Okay, jeg tror, jeg gider alt det der nu. Den der, jeg kunne svæve på den bevægede sig, den her. Nå, men ja. Det var alt for den her room tour, eller house tour. Og jeg håber, at I har en ny video, og ellers vil jeg sige mange tak, fordi I så med, og hej hej.